Hej. Jeg vil fortælle, hvad fraktiler og kvartiler det er for noget. Og gør det her i relation til ugrupperede observationer. Og vi tager udgangspunkt i et eksempel, som jeg brugt i de andre videoer omkring ugrupperede observationer. Det er det, som står her, repræsenteret ved den her hyppigheds- og frekvenstabel. Og det er et eksempel, hvor en klasse har været til matematikprøve og fået de karakterer, som står herude. Og der er givet fra minus 3 til 12. Og der kan vi se hyppigheden for de enkelte karakterer her, og vi kan se frekvensen, ikke? Og den kumulerede frekvens ude i den yderste. Og der har i alt været 25 elever i den klasse der. Det kan vi jo se ved at lægge hyppighederne sammen. Så har jeg også lige lavet et sådan pindediagram, som viser den kumulerede frekvens. Så vi kan se, at vi har frekvensen heroppe af den kumulerede frekvens, og så har vi observationsværdierne herinde. Så, lad os starte med fraktiler. Når man taler om fraktiler, så kunne man for eksempel tage 50% fraktilen. Fraktil. Ja, hvad er så det? Der spørger man, de 50% laveste observationer, hvad er den største af dem? Så hvis vi nu har stillet alle observationerne op efter hinanden, startende med den laveste, og så det bliver større og større, så tager vi de laveste 50% af dem, og så er den sådan største af dem. Det vil være det, der er 50% fraktilen. Godt. Ud fra vores hyppigheds- og frekvenstabel, der kan vi se det på den måde, at vi kigger i den kumulerede frekvens. Så lad os se, hvornår rammer vi, eller hvornår når vi over 50%. Så til at starte med 0,04, det er jo 4%, ikke? Det er i hvert fald ikke over 50%. 0,08, det er det heller ikke. 0,24, det er heller ikke over 50%. 0,44, det er heller ikke over 44%, ikke? Det er jo ikke nok. Men 0,72, det er over 50%. Så derfor vil 50% fraktilen, det vil være den observationsværdi, som svarer til den kumulerede frekvens på 0,72. Godt, så det er meget til 7. Lad os lige tage en mere. Vi kunne tage 10% fraktilen. 10% fraktil. Yes. Så det svarer til, at vi tager de 10% laveste operationer. Hvad er så den største af dem? Og vi kan gøre det på samme måde. At vi kan, vi kigger den kumulerede frekvens og ser, hvornår når vi over 10%. Så det er jo det er 4%, ikke? Det er 8%, det er 24%. Så det er først her, vi når over de 10%. Altså må 10% fraktilen være 2. Sådan. Vi kan også bestemme ud fra vores diagram. Hvis vi har 50% fraktilen, ikke? Jamen, der finder vi 50% på y-aksen. Og så går vi ind i vejen og ser, hvornår rammer vi vores graf. Eller hvornår rammer vi en pind. Og det gør vi ved 7, ikke? Så det var ganske rigtig 7. Og ved den anden her, der finder vi 10% på y-aksen, går vi ind og ser, hvornår rammer vi en af pindene her. Det gør vi ved 2. Ja, så det er sådan fraktiler, de fungerer. Og dem kan vi finde lige så mange af, vi vil, fordi vi kan jo bare vælge det procenttal, vi ønsker. Og så bestemme det på samme måde her. Så er der tre fraktiler, som er lidt mere interessante, som man bruger mere. Og det er dem, som hedder kvartilerne. Kvartilsættet. Og der vil være en første kvartil. Og der er en anden kvartil. En anden kvartil her. Og den kalder man sådan set også medianen. Og så er der en tredje kvartil. Og første kvartilen, det svarer til 25% fraktilen. Det kan vi skrive her. 25% fraktil. Og den anden her, anden kvartilen, eller medianen, den svarer så til 50% fraktilen. Jeg tror lige, gør sådan der. Så er der tredje kvartil, den svarer til 75%
fraktilerne. Ja, så lad os lige prøve at bestemme dem her. Det kan vi vist godt. Det kan vi vist godt have herovre til sidst. Så første kvartil, det er altså 25%. Vi går ud og kigger, hvornår rammer vi 25%. Ikke der, ikke der, ikke der, selvom det er tæt på, ikke? Det er utroligt tæt på. Men der rammer vi de 25%. Og når også et stykke over, jo. Men det betyder altså, at første kvartil, den er 4. Så er det andet kvartil, medianen, ikke? Hvornår rammer vi 50%? Det gjorde vi der. Det har vi jo bestemt en gang. Så den var 7. Og så er der tredje kvartilen. Hvornår rammer vi 75%? Det er ikke, der er vi tæt på, men vi er jo ikke oppe på 75%. Det er jo kun 72%. Men der er vi nået op over de 75%. Så den er 10. Godt. Så i det her tilfælde vil man sige, at kvartilsættet det er 4, 7 og 10. Ja. Sådan et kvartilsæt, det kan man illustrere ved hjælp af sådan et lille diagram, som kommer her. Ja, det kalder man for et boksplot, det diagram her. Så måden man laver det på, det er, at man starter lige med at tegne en tallinje. Og den tallinje, den skal dække over de forskellige observationsværdier. Så vi skal i hvert fald lige kunne se den. Den laveste observationsværdi, minus 3 her. Så er det ellers bare en tallinje, ikke? Så nu kan vi lige følge op her efter. Der var 0. Der var 2. Og så ligger 4 der. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan der. Så fik vi en tallinje ind, som indeholder de mulige observationer. Godt. Så sætter man en streg, en lodret streg, først ved den laveste observationsværdi. Så det er ved minus 3, ikke? Den ligger der, en lodret streg. Så sætter man en lodret streg ved den første kvartil. Så det er jo så hen ved 4. Så sætter man en lodret streg ved anden kvartilen. Det er ved 7. Og man sætter en lodret streg ved tredje kvartilen. Det er ved 10. Og så sætter man også en lodret streg ved den største observation, ikke? Og det er jo 12. Der. Og så gør man det, at man tager første kvartil, anden kvartil og tredje kvartil her, dem forbinder man lige, så det bliver til sådan en todelt kasse. Der. Og der. Og så tager man en streg her, den går fra kassen og hen til den største observation, og en streg, den går fra kassen og hen til den laveste observation. Yes. Så sådan ser boksplottet ud. Og det vi kan læse ud af det, det er jo først og fremmest største observation, altså mindste observation, største observation, og så de tre kvartiler. Men det kan også bruges til at danne altså overblik over, hvordan ligger de fordelt, de her observationer. Fordi hvis det er sådan, at der er langt mellem to af de lodrette streger, så er det tegn på, at der ligger observationerne relativt spredt i det område der. Så vi kan se her, at der er langt mellem de to streger, ikke? Så der ligger de altså spredt i det område. Og det kan vi godt se, når vi går over og kigger her, at de første observationer, der er jo ikke ret mange af dem. Og så bliver de jo mere spredt ud. Fordi der skal jo ligge 25% af observationerne i det interval her. Ligesom som der ligger 25% af observationerne i det interval, og der ligger 25% af observationerne i det interval, og 25% af observationerne i det interval. Så hvis de 25% de er spredt meget ud, så er de spredt. Tilsvarende her, hvis de nu, der ikke er så langt mellem de to lodrette streger, så er tegn på, at der ligger observationerne relativt tæt, fordi der er 25% observationer, som er klemt ind på ikke ret meget plads, kan man sige. Så mellem 4 og 7 der, det kan vi jo se heroppe, at det passer. Der er mange observationer der, så det ligger de tæt. Tilsvarende er der mange observationer her. Det kan vi kan jo ikke altid, altså det kan jo godt snyde en lille smule, fordi i virkeligheden så ser det der, så ser det interval herude, det er jo det mindste, vi har repræsenteret heroppe. Så det skulle se ud som om, at der ligger observationerne mest tættest placeret. Men det er jo sådan set ikke det, der er tilfælde, fordi der er kun 2 på 12, og der er 5 på 10 her. Så fordi det er en relativt begrænset undersøgelse, vi har lavet, der er kun 25 med i, og fordi der kun er et relativt begrænset antal observationsværdier, vi har jo kun, altså der er jo kun de der 7 karakterer at vælge imellem jo,
Så nogle gange så kommer det altså til sådan at se, altså at se en lille smule mindre brugbart ud. Godt. Så det er faktisk ikke det bedste eksempel at lave kvartiler på det her, men nu har jeg brugt det, fordi det er det, jeg har brugt i de andre observationer. Godt, lige til sidst. Jeg laver lige et boksplot, et andet boksplot nu her, som vil jeg repræsentere en anden klasse, som også har været til matematikprøve. Der. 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 Og der. Ja. Det blev ikke så godt det her. Jeg skal lige være der. Skide godt. Sådan. Fordi så kan vi jo sammenligne de to klasser her. Og vi kan jo se umiddelbart, at de begge to, altså i begge klasser har der været nogen, der har fået den laveste karakter, minus 3, og der har også været nogen, som har fået den højeste karakter. Mindste værdi og største værdi er den samme. Samtidig så kan vi se, at det ser ud til, at de gennemsnitlige har klaret sig lidt dårligere i den her klasse. Ikke? Fordi de 50% dårligste, de har fået 4 som den højeste karakter. Herover har de fået 7 som den højeste karakter. Så der er altså flere, der har fået de lavere karakterer. Der er faktisk de 50% dårligste i den her klasse, de har ikke fået mere end de 25% dårligste i den anden klasse. Tilsvarende har de 75%, det er tredje kvartilen, ikke? De 75% dårligste i den øverste klasse her, de har ikke fået mere end 7. Det svarer til, de 50% dårligste i den nederste klasse. Og vi kan også se her, okay, der er rigtig mange, der har fået omkring 2 og 4, fordi der ligger jo altså 25% af observationerne inde i det interval der. Og det er ikke et ret stort interval. Omvendt, så er der ikke, altså, der er ikke så mange helt i bunden, nødvendigvis. Fordi det interval her, det er større. Godt. Det var lige lidt om fraktiler og kvartiler. Og ikke mindst boksplottet her. Tak fordi I så med.